Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video på kanalen. Den video, første video i rigtig, rigtig lang tid. Jeg har ikke rigtig lavet noget. Nej. Jeg har været lidt af content grind, fordi jeg var fuld i 6 uger. Så nu er vi tilbage, og første video så starter vi ud med et brag, og det gør vi selvfølgelig med at have den store, store mand med. Jeg har måske fået overtaget ham til at lave et fysik-update i slutningen af videoen, så husk selvfølgelig at se med. Ja, det kommer inden. Selvfølgelig. Der holder vi retention. Nå, ja. I dag har vi Jakub med, og yes. vi skal træne overkrop. Vil du forklare, hvad du tænker, vi skal lave? Vi skal have Viggo i gang med at træne igen. Bruge hans muskler lidt. Udover bare den her, så skal vi også i gang med at lige strække lidt. Så jeg tror, vi kører mange øvelser. Det er ikke sådan en træning. Vi kører bare alt muligt, fordi det er Victors første gang i OBBC. Så jeg tror, jeg viser ham alt det gode, som er til overkroppen. Ja. Vi tager ikke ben i dag, det vil være for sygt. Ja, enige om. Så går jeg ikke i 3 uger. Så der må være en par 2 eller et eller andet, hvor Victor kommer igen herover. Men vi kører noget bryst, noget skulder, noget ryg, noget lats, skal vi i hvert fald også have, tænker. Og så bare så kan vi se resten jo. Og så tager vi bare tingene lidt til failure, tror jeg. Og tager måske 1, måske 2 sæt i hver, og bare hygger egentlig. Så lad os egentlig bare komme i gang med videoen. Ja, det er den her ude, du kan zoome på alt indenfor. Det er alt det gode. Man kan meget mere end min, jo. Koster så også lige 9-10 gange mere. Og alt til koster også 9-10 gange mere. Det ja, præcis. Det er det sygeste. Batterierne koster også lige 3 gange mere end de små batterier, du har. Det er så vildt. Det er værst, at jeg begynder at kunne lide grej. Ja, men sådan er det jo fra alle niche. Ja, ja. Det er det, når du først bliver glad for det. Præcis. Prop med. Yes. Jeg har lige sådan samme tilgang, som du ved, når man er i byen. Ja. Man ved, der er en dag i morgen, når jeg ved, at man kan træne 4 uger. Så jeg er nødt til lige at have 1 eller 2 med i tanken, fordi ellers så går jeg rundt den her morgen. Det er godt sætte, man. Arm, fordi vi skal ned og køre vikingpress, men den var lige optaget. Så kører vi bare lidt biceps, og så kører vi viking, hvis Victor kan komme ind i den. Den er så lang, i de lange arme og ben. I'm so made. Kom så. En mere. Det er 10. Det er skygge. Det er stærkt. Er den god, eller hvad? Kom så. Ja, fuldstændig. Det blev hvad? Hvad blev det? 7 på 100 eller sådan noget? Jeg får simpelthen så mange. Jeg har ikke trænet i 4 uger, fordi jeg har blivet sløb. Nå, så jeg skal lige få svært, så man tillykke med det. Tak for det. Har du brugt meget? Yes. Jeg tror, det var alt for dagens video. Jeg blev sgu lidt, en lille smule rodet. Lidt random. Og der kom nok bare, jeg tror seriøst bare, der har været 4 minutter med sådan noget bragende musik. Ja. Og så også det bare tilbage. Ja, fuldstændig. Så ja. Men jeg tænker, at det er en god return video.
Så jeg ligesom kan se, hvad I skal glæde til. Jeg kan næsten kun blive bedre. Ja, nu er du tilbage. Ja, nu er jeg tilbage på kanalen. Så husk at subscribe. Skriv rigtig gerne en kommentar, hvad I ellers gerne vil se på kanalen. Jeg har fuld, det er jo fuldtid nu, så der er plads til 10.000 kalorier challenge. Sover ikke i døgn challenge. Alle de gode. Ja, ja. Hvor vi vil se i 24 timer camp challenge. Sover vi på se eller sådan noget. Ja, ja. Det er så meget sjovt video. Ja, husk at subscribe til Jakub. I kan finde ham på Instagram, Jakub underscore Fiskehjælp. Tæt på. Det står i beskrivelsen. Ja, det står i beskrivelsen. I kan steder. Finde ham alle steder. Vi har også lavet en video på hans kanal, som er nok mindst lige så rodet. Så ja. Nå, tusind tak fordi I så med dig. Husk at like og subscribe. Der kommer en ny episode, nej, video ud på næste lørdag. Så hej.